Tre YouTubere. En mission. De skal tilbringe en nat på et hjemsøgt sted i Danmark. Hvor meget tør de, når natten falder på? Vil de gennemføre missionen alene i mørket? Der er ikke noget levende i Niels omkreds. Nej, måske lige en ulvarp eller sådan noget. Er det det der lille hus? Jeg gider ikke, hvis det er derinde. Er der sådan en kodeord, hvis man gerne vil hjem? Hvorfor blinker den der? Det er allerede spøgelser. Det er spøgelser. Ej, det er ulækkert! Stop det der, mand! Det er spøgelser. Er det den der kro? En kro? Nej, ej, det er den der. Ej, det ser meget fint ud. Nej, det er den ikke. Den er ikke i orden. Det er en dødskro. Fan. Ah! Okay. Det er en kro. Vi er ligesom et band. Ja, det er sådan, det er bandtur. Pudsen! Så det lugter af hestelort herude. Kolort. Og meget lort, bare generelt. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at gå derind nu. Det er koldt, og det er så allerede lidt uhyggeligt, synes jeg. Hvor er Anton? Jamen, han er ude at tisse. Okay. Velkommen til Danmark. Hej. Jeg hedder Tobias. Jeg er sendestad. Jeg er vokset op her. Er I klar til at blive skuldt? Ja. Ja. Okay. Meget. Vi kommer med. Tak. Åh, nej. Altså, kroen den er tilbage fra 1198. Ja, okay. Bromølle Kro er et af de allermest hjemsøgte steder i landet. Især i køkkenet har personalet oplevet uforklarlige hændelser. Pander flyver igennem luften, og vandhaner tænder sig selv. Tidligere, når du møder ind på arbejde dagen efter, så ligger vand på gulvet rundt igen. Ja. Kroens første sal gemmer på en uhyggelig fortid. Det er en af de værelser her. Så der er folk, der er døde inde i? Der er mange folk, der er døde i de her værelser. I 1700-tallet søsatte stedets ejer en brutal plan for at skaffe penge. De drak deres gæster under bordet, slog dem ihjel og stjal så deres egen dele. De nåede at slå over 100 mennesker ihjel. Ligene smed de i åen uden for kroen. Jeg har allerede lidt... Er du bange? Ja, jeg er faktisk allerede lidt bange. Prøv at gå derom og stå selv og se om det er jord. Jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at gøre alene. Ej. Er det handy døde? Det er så meget handy døde. Jeg er vildt spændt, men alligevel er jeg lidt bange. Og jeg glæder mig også rigtig, rigtig meget til i aften og se, hvad der sker. Nej, jeg kan ikke lide det her allerede. Nej, så kommer kraniet. Det er rigtig fint. Nu kommer, skal se. Det er et mandekranie. En af dem, der blev slået ihjel. Vi bruger han? Ja. Nu bliver han skidesur på dig. Ej, der er fandme stadig en tand. Ja, der er ikke skudt, der var det. Ej, var det creepy? Hvad? Er der inde i? Og det er det er så jeres camp, for ja. Jeg er lige ved siden af deres, hvor folk er besøgt. Tak for det. Så I må hygge jer. Går du? Tak. Er du går nu, eller hvad? Hvorfor? Så skal jeg bede om jeres telefoner. Det er store forvældstærkelse. Det her, det er jeres fælles telefon. Og her vil jeg muligvis stikke med ind i løbet af natten, men der er noget tid til klokken bliver tom. Og god fornøjelse. Tak. Jeg synes, at den her mission er kæmpe nøje. Og det er også derfor, jeg er lidt i tvivl om, hvorfor jeg sagde det. Det virker som en god idé, da jeg blev spurgt. Nu, knap så fed. Jeg kommer ikke til at sove. Ikke hvis vi kommer til at skulle blive kvale eller noget. Jeg kommer ikke til at sove. Ja. Og så, det bliver bare Roskilde. Jamen, Roskilde. Er det toilet derude? Ej, det er bare nøje. Hvor vi tog her, det er træls, så ved han bare, at vi skal skille sig ad. Åh, nej. Ej, gå lige ned i ovnen. Jeg vil virkelig gerne prøve at se, om vi kan holde hele natten. Men jeg tror virkelig, det bliver svært, fordi hele det her sted har bare en eller anden aura op, så hvor det bare siger sådan, du ved, alt er bare uhyggeligt. Alt er bare sådan gammelt og hjemsøgt, og jeg ved ikke, hvad der lurer om hjørnet. Der er ikke nogen, der gider at bo her, så. Jamen, det er jo hyggeligt med en å, på en eller anden måde. Den er åben. Nå, den er åben. Tænk, hvis en opgave er, at vi skal herned. Ja, det er ulækkert. Bliver man bedt om at gøre én ting, eller skal man bare vælge en mellem os, der skal gøre det? Jeg tror, der er en, der bliver udsat for noget. Ej, mand. Pis, jeg troede, man kunne stemme om det. Ja, jeg vil allerede nu ingenting. Der er så lidt lige der. Ej, jeg kunne nok kolde ud. Virkelig koldt. Er der flere toiletter? Nu er der ikke så godt. Prøv lige at se ham der. Det er sikkert en lukke. Hvad laver du? Det er en lukkebord. Det er en voldsom nøgen herude. Ja, har ikke fedt. Okay. Det gider man næsten ikke, det her. 100. Årh, edderkopspind. Hvis jeg skal ud og tage bad i den her, så går jeg op.
Okay. Aha, ja. Okay. Skal vi lave en... Okay. Der er rigtig mørkt. Og jeg har den rigtig stram. Se til. Alt ser lydelig ud fra det, som om. Jeg gider ikke rigtig nu. Jeg bliver nødt til at snakke hele tiden, for ikke at blive nervøs. Vi skal være søde og rare over spøgelserne. Det er vigtigt at være høflig. Spørge om lov og sige undskyld, men lad være med at drille mig, så driller jeg heller ikke dig. Ja, vi er bare gensidig respekt. Lige præcis. Præcis. Det er noget af det vigtigste. Det vi slukker. Skal vi slukke? Nu vi slukker. Okay. Godt. Ja. Okay, vi slukker ikke. Mis... Ja. Mission badekarret. Yes. En af jer skal nu gå ind på badeværelset med badekarret. Luk alle døre bag dig. Hiv forhænget fra og læg dig i badekarret. Og hiv nu badeforhænget for igen. Tæl viskende til 117. Derefter må du vende tilbage til de andre. Hvem tør? Ja, det var så fedt. Altså. Det var den eneste ting, jeg bare ikke kunne. Det, det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Ja, det er virkelig eneste. Det er godt. Vil du gerne det? Nej, jeg vil sgu ikke. Men det kan jeg da godt. Mener du det? Det ved jeg ikke rigtigt. Jamen spørgsmålet er sådan, om jeg skal gøre det, for det kan godt være, der kommer noget værre jo. Det gør der nok, det, ikke? Det. Ja. Jeg snakker godt. Hvad vil der være? Mandetoilettet? Jamen det er noget rigtig ulækkert. Ja, hvad men, er det? Det er ikke sjovt. Ja. Ja. Det er skide sjovt for dem, der sidder med. De sidder og siger, ja. Det kan jeg faktisk ikke. Kan man ikke lukke hen mod døren? Fuck, noget lort. Ej, men du er bare nederen, altså. Det er jo sikkert fedt. Fuck, man.